I dag der har vi karrierekick, og det er et arrangement, vi har for vores medlemmer. Det har vi 2 gange om året. Det varer fra kl. 9 om morgenen til kl. 9 om aftenen, og der er rigtig mange gode tilbud til medlemmerne. Jeg er rigtig glad, at vi har rigtig mange, der kommer her til vores karrierekick-dag. Man kan komme og få taget et billede. Først har man en time med en stylist, og så har man en time med en professionel fotograf. Så går man hjem med et færdigt produkt. Man kan også tage sit billede med ned til en grafiker, som kan hjælpe en på vej. I dag har vi også et par andre oplæg, blandt andet DIY, gør det selv video. Hvordan bruger du din iPhone til at lave en lille præsentationsvideo? Og i det hele taget så er det sådan en dag, hvor medlemmer mødes, hvor man kan komme og få lidt god mad og møde hinanden, møde kollegerne, få en god snak og lave noget netværk. Jeg kan kun anbefale alle medlemmer at holde øje med, hvornår der er karrierekick, fordi det er noget, alle medlemmer kan gøre brug af. Vi ses til næste karrierekick.